Hej og velkommen til BookTube. Hvis du er på jagt efter en ungdomsroman om søskende, om misundelse, om jalousi, om forelskelse og masser af hemmeligheder, og også om kunst, så kan det være, at denne her bog er noget for dig. Den hedder Jeg henter solen ned, og den handler om tvillingeparret Noah og Jude. De skiftes til at fortælle i romanen, og her i starten der er det Noah, der fortæller, og han er 13 år. Noah han elsker at tegne, og hver gang han møder et nyt og spændende menneske, så går han hjem og tegner det med det samme. Noah han er også indadvendt og forsigtig, og han har slet ikke nogen venner. Noah er misundelig på sin tvillingesøster Jude, fordi hun er en smuk og sej surferpige, der griner højt og hænger ud med alle sine venner. En dag så kommer Noah Judes mor hjem. Hun har lige kørt forbi en kunstskole, og hun går helt vildt meget op i kunst og skriver kunstbøger. Og hun foreslår, at begge hendes børn de prøver at søge ind på skolen. Og der er intet Noah og Jude heller vil, end at imponere deres mor. Men det går altså slet ikke, som hverken mor eller Noah eller Jude har regnet med. Og der kommer også nogle forelskelser lidt i vejen. Og hvis du vil læse mere om det, så synes jeg helt sikkert, at du skal fat i Jeg henter solen ned. Du kan finde den både på e-reolen og på e-reolen Go, både som e-bog og som lydbog. Og jeg lægger lige et link hernede i beskrivelsen. Rigtig god læselyst.